Velkommen til Odense Jagt og Fritid. Her tager vi imod alle kunder med smil på læben. Og her finder du alt udstyr til jagt, fiskeri eller bare til den gode naturoplevelse. Du finder nemt den helt rigtige beklædning og det rigtige udstyr i vores store sortiment af kvalitetsvarer. I vores store våbenafdeling kan du gå på opdagelse blandt markedets absolut bedste mærker inden for jagtvåben, som for eksempel Browning og Beretta. Og hos os får du altid en grundig professionel vejledning, inden du vælger dit nye våben. Den er absolut super lækker. Den ligger inde. Men du kan jo prøve selv få lov til. Du kan også finde sigte- og håndkikkerter i topkvalitet fra Zeiss. Hele personalet er selv aktive jægere, lystfiskere eller naturbrugere. Vi er professionelle og yder den bedste faglige rådgivning. Afdelingen med fiskegrej er det rene slaraffenland for den glade lystfisker. Blandt andet med et stort udvalg af Shimano-udstyr. Vi sørger også for, at du er godt klædt på til turen. For eksempel i en velsiddende og lun herkilderjakke. Få det hele med til jagtturen, fisketuren eller vandreturen. Tøj, fodtøj, til alt slags vejr og det rigtige værktøj. Forbered dig godt med vores mange inspirerende DVD'er, som du kan nyde hjemme i stuen. Velkommen til Odense Jagt og Fritid. Kom ind til os på Magnoliavej 7, kun 2 kilometer fra afkørsel 52. Du kan også finde os på Facebook.